Hej alle sammen, og velkommen til dagens video. Mit navn det er Carl Fagerholt, og i dag der skal vi lave verdens mest smadrede Air Force One pæn igen. Vi tager en klassisk Air Force One med i dag, fordi jeg ved, at der er rigtig mange ude, der sidder og ser med, der har et par Air Force, der ser måske ikke lige så slemme ud som dem her, men i hvert fald har et par Air Force, som er super beskidte og slidte, og godt kunne tænke sig at få dem rene og pæne igen. Det er ikke en dyrsko, så det er ikke fordi, vi gider at bruge 28 timer på at restore dem, men det er så let at rense dem og gøre dem pæne igen, at det er alle minutterne værd. De her, de skal renses, og så skal de restores med noget preparer og noget hvid angelusmaling, og så kan vi have formen tilbage i dem. Hvis I ikke ved, hvordan man får det, så gør man det med skotræ og varmt vand. Men vi går over det hele i den her video, og jeg har glædet mig rigtig meget til at vise jer, hvor pæne de her bliver. Så følg med i dagens video, og jeg håber, I synes, det bliver sjovt. I dagens video, der skal vi bruge den klassiske og den kendte rensebørste. Super basic, går til alle materialer, og det her det er det, vi selv bruger hver eneste dag. Vi går meget op i, at det vi viser jer her på kanalen, det er faktisk de produkter, vi selv bruger. Jeg bruger cleaning foam og en børste every single day hernede i forretningen, og det er det, jeg bruger til at rense alle kunder sneaks. Så det vi skal bruge, det er som sagt den helt normale rensebørste, og så skal vi bruge vores trofaste cleaning foam. Cleaning foam det er uden farve, og det er uden alle mulige kemikalier i, så du kan bruge det på gummi og læder og flynet og primer og stof og canvas og nubuck, you name it. Det kan bruges på alle materialer uden undtagelse. Så i dag, der skal vi have dem her ind under vandhanen, så vi kan få alt det der mudder og skidt og snavs væk. Og hvis I lige skal have lidt baggrundshistorie på de her meget smadrede klamme Air Force, så er det min videomand Askes. Det er ham, der står bag ved kameraet lige nu og laver videoer til mig og til os. Så han har, jeg ved ikke hvad han har lavet med dem, men de er i hvert fald voldsomt ulækre, og han var rigtig glad, da jeg sagde, at vi gerne ville lave en video på dem, så han kunne få sig et par fuldstændig friske pæne Air Force igen. Så han får faktisk et gratis restore. Hvordan er det, Aske? Det er fint nok. Det er fint nok, siger han. Ja, det er godt. Så lad os se, om vi ikke kan få dem pæne til Aske, så han kan få sig et par nye pæne Air Force. Men som sagt, ude i vasken, så ser vi, hvor pæne de kan blive. Så lykkedes det at få skoene vasket. Der er sket rigtig meget. Vi fik fjernet det værste skidt og snavs, men der er stadig lang vej igen. Skoene de har mistet deres form, fordi Aske har gået i dem i snart et år uden at bruge skotræ. Og når man ikke bruger skotræ, så ender ens sko med at se sådan her ud. De bøjer opad, og de er fyldt med creases foran. Nu hvor skoene er våde, så kan vi faktisk fjerne creasesne helt af sig selv. Det gør vi ved hjælp af et skotræ. Når man putter et skotræ i skoen og lader den tørre, så får skoen formen tilbage, og som jeg har forklaret i andre videoer, så er det her den bedste måde at få fjernet creases og få formen tilbage på. Nu når skoen den tørrer, så kan man fjerne skotræet, og så er den så god som ny. Det her det er super smart. Så nu vil vi lade skoen tørre med skotræ i, og så vender vi tilbage i morgen og ser, hvor pæne de er blevet. Vi ses. Så er skoene tørre, og det er en ny dag. Skoene de er blevet super fine i forhold til, hvordan de ser ud, men som sagt, så er det forholdsvis let at få mudder, skidt og snavs af ved hjælp af en helt normal rens, så længe du bruger cleaning foam og en børste. Det er rimelig let, og det kan alle finde ud af. Den rigtige udfordring det bliver at få læderet i bedre stand. Der er stadig rigtig lang vej igen, før de her sko de ser helt nye ud. Så vi skal have renset hele overdelen ned med preparer, skal vi også bruge på solen, og derefter så skal de have et fuld repaint, og de skal have nye snørbånd. Jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer nogle før- og efterbilleder, for jeg tror virkelig, at de her sko de bliver pæne. Så følg med, så skal jeg vise jer, hvordan det gøres. We'll be right back.
Nu er det tid til at male skoene. Hele skoen er blevet renset ned med preparer for at åbne porerne i læderet, sådan så at malingen den binder. Det er det noget af det vigtigste. Hvis du ikke bruger preparer inden, så kommer det til at krakelere, og det bliver en rigtig slem omgang. Så sørg nu for at gøre dit forarbejde, inden du bare klasker maling på skoen, fordi det kommer ikke til at holde, det garanterer dig. Nu vælger vi at airbrushe skoen frem for at bruge pensel, fordi airbrush det giver et lidt mere clean look. Du kan male hen over syningerne, uden at det bliver klumpet, og det er den eneste grund til, at vi gør det. Du kan også sagtens få et pænt resultat ved hjælp af pensler. Du skal bare lægge lidt tyndere lag. Så du har formentlig ikke en airbrush derhjemme, så du skal bare benytte dig af en god kvalitetspensel, som er lavet til akrylmaling. Andet behøver du faktisk ikke. Du skal ikke blive bange for, at vi bruger airbrush, og du ikke selv har et system. Jeg har brugt pensel i 7-8 år, og den eneste grund til, at jeg bruger airbrush nu, det er fordi jeg har den. Så du skal bare bruge en helt normal pensel. Nu vil vi som sagt lægge 3 tynde lag henover hele overdelen, og måske et lille bitte tynde lag på sålen for lige at friske den op. Det her det er et par Beat Air Force, som min kameramand skal have tilbage, så jeg er fuldstændig ligeglad om de holder eller ej. Ej, det er for sjov. Skoene de skal bare lige friskes lidt op, sådan så de kan se pæne ud igen, og det kan man gøre med et meget tyndt lag på sålen. Det kommer nok bare ikke til at holde for evigt, men for Askes skyld, for at få et par pænere Air Force, så gør vi det i dagens anledning. Så følg med, så skal jeg vise jer, hvordan det gøres. Så lykkedes det at få skoene pæne igen. Det her det er virkelig blevet godt restore. De har virkelig fået noget liv og noget karakter tilbage. Og de ser ikke repaint ud. Jeg går meget op i, at når jeg repainter sko, at man ikke kan se det. Og det kan man bestemt ikke på det her par. Det er virkelig blevet godt restore, og nu mangler vi bare de hvide snørebånd for lige at sætte prikken over i det. Jeg har valgt at smide nogle helt normale hvide, flade Air Force Lasers i. Og det gør jeg simpelthen fordi, at det kan ikke betale sig at bruge tid på at rense de andre. De bliver aldrig helt nye igen, og det tager 100 år. Det kan bedre betale sig at give 29 kroner for et nyt sæt. I finder alt, hvad vi bruger i videoen her, ind på carskicks.com. Nu vil jeg bare sætte snørbånd i, og så håber jeg, at I synes, det har været sjovt at se med. Jeg håber, at jeres Air Force de får nyt liv derhjemme. Det kan altid betale sig at sætte sko i stand, i stedet for bare at smide ned. Især når man får sådan nogle pæne resultater af. Husk lige at smide et like på videoen og gerne en deling eller en subscribe. Det vil hjælpe os rigtig meget. Det er en super, super, super hjælp for os, når vi laver de her videoer, at det kommer ud til så mange mennesker som muligt. Det gør, at vi kan lave endnu flere videoer. Det gør, at vi kan købe federe udstyr, og vi kan lave endnu bedre content. Så hvis I vil smide et like på videoen og en subscribe, så vil vi være super glade. Nu skal jeg nok lige være med at snakke mere. Nu får I nogle før- og efterbilleder, og så må I have en rigtig god dag. Ha' det rigtig godt. Hej.